Aarhus Statsmæssigt. Jeg bliver sådan helt nervøs nu. Okay, er vi klar? Vi er nu ankommet til Aarhus Handelsgymnasium, a.k.a. HHX Vejleby Risskov. Lad os gå ind og kigge, hvad der sker. Yes. Kom. Vi kører. Okay. Vi går nu ind i kantinen for at se, om de har de lige så søde kantinedamer som Mercedes-Benz. Kom med. Hej. Hej. Vi vil bare gerne høre. De er jo kantine herude på HX. Undskyld. Kan vi spørge om noget? Okay, vi kan konkludere, at de er super arrogante herude på HX. Fuck, de nederen. Det var da helt vildt. Fucking nederen typer. Der er ikke nogen, der gider snakke med os. Hej. Det er fordi, vi kommer fra Mercedesborg. Jeg vil bare gerne høre, hvor mange penge bruger du i byen? Det ved jeg sgu ikke lige. Hvor gammel er du? Jeg er 16. Okay. Okay, jeg står nu sammen med elevrådsformanden herude på HX. Simon? Ja? Hvordan er det på HX? Jamen, lidt blandet fornemmelser, synes jeg. Jeg synes, det sociale er ikke på top. Nej, vi starter igen. Okay. Hvor... Vi starter igen. På... Ja. Vi starter lige igen. Fedt. Ej, nu går de fandme. Skynd jer, løb efter dem, Okay. Yes, vi har nu fundet nogle flotte piger her, siden op i en lille krog, så kom med, vi skal lige at fange dem. Ej piger, vi kommer fra Mercedesborg Gymnasium, og vi lige stille jer et par spørgsmål. Ja, vi er egentlig herude for at få bekræftet nogle stereotype fordomme omkring Vejleby Risskov HX. Så kan I sige sådan, hvor mange penge bruger I i byen, når I er i byen? Det er lidt forskelligt. Ja. Det er sådan, hvis det er en ret god bytur, så tror jeg godt, man sådan kan bruge 2.000. 2.000? Ja, 2-3. Okay, og hvis det er en dårlig bytur, hvad bruger man så? Så tager man bare hjem. Nej, så bruger man så 1.000 kroner eller sådan. Ja. 1.000 kroner? Okay, find nu. Hey, Hassan! Det er ikke Hassan, eller det ved jeg ikke. Hassan, kom herover, bror. hvad så? Vi kommer fra Mercedesborg, og vi står lige og skal snakke om nogle ting. Ja. Hvad hedder det? Er du tit i byen, Hassan? Hvad? Nogle gange. Nogle gange. Hvor mange penge bruger I cirka, når I er i byen? Man, det er sådan lidt, om det sidste eller starten på måneden og sådan. Hvis det er sådan her starten på måneden, I har masser af penge til rådighed. Hvor mange bruger I så? Et par lapper. Et par lapper? Hvor mange er et par lapper? Ja, et par 2-3.000 kroner. Bare det mange måneder, står du. Men der raket han fyret af der brødre. Det er sådan lidt, det er sådan faktisk lidt forskelligt i forhold til hvordan byen den. Hvor tager I hen i byen, når I kommer her fra HX Vejleby Risskov? Er det sådan Noir eller Aber, eller hvor tager I hen? Vi holder sgu lidt vores eget og sådan, og det er sådan lidt det, du ved. Det er jo også det fedeste, er det ikke det? Men er det en god donut? Det er sindssygt fedt. Den ser sindssygt god ud. Skal jeg smage? Nej, det er fint nok. Ja, hvor til den? Der er rigtig mange, fordi vi har samarbejde med A-bar, så er der rigtig mange, der bruger skolen her som forfest, når der er skolefest, og så rykker de så videre ind på A-bar, fordi vi får sådan en gratis armbånd. Og så kan man så rykke videre, og så er der nogen, der har bestilt bord derinde og sådan noget og så videre. Måske er der en klasse, der aftaler det. Man skal have det bedste bord inde på A-bar. Hvilke flasker skal man så have? Er det Belvedere, Grey Goose? Hvad skal man have så? Eller donuts? Man skal i hvert fald have til de der, ja, man skal sgu have lidt af hver, er det ikke sådan, Johnny? Er det ikke det, vi er ude i? Johnny, hvad skal man have, altså? Man skal have donuts for det første. Han er 15 år, så det er sådan lidt. Er du 15, ven? 16. Så det der 3-4.000 lapper, han snakkede om før, det var sgu lige lidt. Nå. Tak for det her, bros. Vi ses. Ses, donut. Ja. Grineren. Ja. En god bytur for dig. Hvor mange penge bruger du så der? Cirka. 100 kroner. Men det er fordi, du ved, så går jeg ned og køber en øl, og så flakker jeg bare lidt rundt i byen. Så du drikker faktisk ikke, når du er i byen? Hvad tager du så? Stoffer, faktisk. En masse stoffer. Hvorhen tager I byen, når I er i byen? Så ved jeg sgu ikke. Det ved jeg ikke. Okay, altså. Har I mange penge herude her på HX? For det synes jeg, folk siger. Passer det? Meget forskelligt, tror jeg. Har du mange penge? Det er en lækker pels, der på, deroppe ved kraven. Det er ikke ægte. Nå, det er fake. Er de også fake? Nej. Ja. Er de? Jamen, der har vi jo elevrådsformanden. Hej Simon. Nå, det er i orden. At jeg ikke valgte det almene gymnasie for
gå her. Det er lort, eller hvad? Jeg synes virkelig også, det ser lort ud. Det er ikke lort, men det er eksempelvis festerne. Nu var der en fest i fredag, så der er ingen tredje G'er, der kommer til festerne. Der er ingen sammenhold. Hvad med damerne herude? Er de dårlige, eller hvad? De er jo gode. Ja, hvis man er til sådan nogle billige slots med blondinehår og sådan noget. Men pigerne her, det er jo meget, at de udstråler, og billedet udadtil skal se fint ud, men i virkeligheden så er de ikke noget. Men jeg synes, det er et generelt problem, at folk de tænker for meget over, hvordan de skal se ud, og hvordan de er. Lækkert. Er det en god kaffe? Ja, det er dejligt. At i 1. G og 2. G, da jeg gik her, nu er det også fordi, jeg har mange kammerater her, men der var det ret fedt at gå her. Men ja. Det var så Aarhus Handelsgymnasium. Yes, og vi kan konkludere et par små ting, at de er rige herude. Det er de godt nok. Og arrogante også. Og så tager de stoffer. Ja, og der er flere indvandrere, man lige går og tror. Jeg troede faktisk til tider, at det var Langkær, vi kom på, men det var det ikke. Det var Risskov. Ja, og nu tror jeg, vi tager videre. Så kom med.